Hej og hjertelig velkommen til vores skoling i dag. Jeg er Georg fra Hansgrohe, og i dag handler det om det innovative duschtoilet Lavapura Element. I de næste minutter vil jeg vise dig, hvordan dette produkt med sine gennemtænkte funktioner ikke blot kan berige dine kunders hverdag mærkbart, men også udvide dit sortiment med en moderne og fremtidsorienteret løsning. Lad os komme i gang med det samme. Lavapura Element duschtoilettet er udviklet for at forene maksimal komfort med en uovertruffen følelse af friskhed. Med en række individuelt indstillelige stråletyper sikrer det en personlig velværeoplevelse, der er perfekt tilpasset hver enkelt kundes behov. Der findes disse 4 stråletyper. Rear wash, altså det bageste skyld. Her får du en blid og grundig rengøring med store, luftberigede dråber, der føles behagelige mod huden. Perfekt til daglig brug, hvor du ønsker maksimal komfort. Dernæst Lady Wash, altså dameskyllet. Denne stråletype giver en ekstra blid rengøringsoplevelse, der er specielt tilpasset kvinders behov, for eksempel under menstruation eller for en særlig skånsom intimhygiejne i hverdagen. Derudover er der Pulsation. Denne funktion skifter den valgte stråletype til massage, hvilket giver en behagelig rengøringsoplevelse. Sidst men ikke mindst har vi Oscillation. Denne funktion bevæger brusestaven frem og tilbage og sikrer dermed en særlig grundig rengøring. Det er nemt og intuitivt at vælge stråletype, så du altid kan vælge den rigtige stråle til dine behov. Strålens styrke kan indstilles i 3 intensitetsniveauer, mens vandtemperaturen kan indstilles i 4 forskellige niveauer. Lad os nu se nærmere på funktionerne i Lavapura Element. Du vil opdage, at Hansgrohe allerede har tænkt på alt for at gøre brugen så behagelig og komfortabel som muligt for dig og dine kunder. Select-knapper og fjernbetjening. Den intuitive betjening i dagligdagen foregår via Select-knapperne, som er placeret på begge sider af duschtoilettet. Med dem kan hovedfunktioner som Rear Wash, Lady Wash eller lugtudsugning nemt styres. For yderligere indstillingsmuligheder og individuel konfiguration er fjernbetjeningen tilgængelig. På den måde har din kunde til enhver tid mulighed for at tilpasse duschtoilettet fleksibelt til sine personlige præferencer, mens den daglige brug forbliver så enkel som muligt. Lugtudsugning. Lugtudsugningen reducerer ubehagelige lugte på badeværelset. Denne kan styres enten manuelt eller automatisk. Den automatiske funktion aktiverer sig selv, når det er nødvendigt. Varmlufttørrer. Efter brug sørger varmlufttørren for en blid og behagelig tørring. Dette kan hjælpe med at reducere forbruget af toiletpapir. Her kan man vælge mellem 4 temperaturniveauer. Automatisk åbning af låg. Låget åbner og lukker helt automatisk via en smart sensor. Det giver øget komfort og bedre hygiejne. Brugerprofiler. Du kan gemme personlige indstillinger i 2 brugerprofiler, så hver bruger hurtigt kan vælge sine foretrukne indstillinger. Sædevarme. Den integrerede sædevarme giver en dejlig varm fornemmelse og er især behagelig i de kolde måneder. Også for sædevarmen er det muligt at vælge mellem 4 temperaturniveauer. Nattelys. Det praktiske nattelys gør det nemmere at orientere sig på badeværelset i mørke. Soft close sæde og låg. Takket være soft close-mekanismen er det nok med et let tryk for at sædet og låget lukker blidt og lydløst. Et andet vigtigt aspekt ved Lavapura Element er de smarte rengøringsfunktioner. De holder duschtoilettet hygiejnisk rent og sikrer dermed langvarig glæde for dine kunder. For det første, rengøring og UV-desinfektion. Brusestaven bliver automatisk grundigt rengjort med vand og desinficeret med ultraviolet lys efter hver brug, hvilket effektivt dræber bakterier på brusestaven. For det andet, manuel rengøring. Manuel rengøring af brusestaven kan nemt aktiveres via fjernbetjeningen. For det tredje, afkalkningsfunktion. Afkalkning af duschtoilettet er særligt nem og bekvem. En afkalkningsvæske hældes forsigtigt i den dertil beregnede tank. Herfra løber væsken langsomt gennem alle slanger og rørledninger og sørger for en grundig og effektiv rengøring.
Afkalkningsvæsken løber desuden gennem brusestaven, præcis som ved forskyldning inden hver brug, og rengør samtidig dyserne grundigt. På den måde forbliver duschtoilettet optimalt vedligeholdt og i fejlfri stand på lang sigt. For det fjerde, brusestav af rustfrit stål. Brusestaven af højkvalitets rustfrit stål garanterer lang levetid og er særligt hygiejnisk. Den glatte overfladestruktur af rustfrit stål gør det særligt svært for bakterier at sætte sig fast og bidrager dermed effektivt til hygiejnen. For det femte, Smart Clean og Hygiene effekt. Den højkvalitets porcelæn med avanceret glasur reducerer bakterievækst på overfladen. For det sjette, kraftfuldt og lydsvejt skyl. Aquahelix skyllet bruger en avanceret vandvirvelteknologi, som rengør toiletkummen kraftfuldt og lydsvagt. For det syvende, Quick Release sæde. Takket være Quick Release hængselssystemet kan toiletsædet tages af på et øjeblik. På denne måde kan alle områder nemt nås, hvilket gør rengøringen endnu lettere. Sammenfattende kan det siges, at Lavapura-element er meget mere end et moderne duschtoilet. Det stilfulde design passer perfekt ind i ethvert badeværelse, mens de smarte funktioner og den intuitive betjening gør hverdagen mærkbart mere behagelig. Hvis du vil vide mere om duschtoiletter, kan du se vores andre videoer i denne serie. På gensyn.